Selv kommer jeg for sent. Hvad er du gang i? Hallo? Au! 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 Hvad nu? Laver du? Sidder du og sniber med mig? Hvad gør du? Jeg er din buddy. Din homie. Din buddy. Jeg er din ven. Helvede. Ja, skal vi se at få lidt? Den er ikke engang åben. Jeg skal ikke have noget. Jeg har stiftet bjerg. Altså. Åh, mand. Med party. Hent lige noget mere. Har du en lighter? Nej. Hvad laver du? Ride. Hvad har du gang i? Ride, sagde jeg. Ride med dig. Nej, jeg vil vide, hvad du har gang i. Ride med dig. Jeg vil vide, hvad du har gang i. Hvad laver du? Sidder og hygger mig. Men du så prøve. Nej, det er herre opper, når du først kommer i gang. Herre opper. Ja, kom. Nej. Stopper det her, og der går det i næseborderen. Det er vi. Er du sikker på det? Ja. Kom nu. Ja. Hvor er du, din lille svagpisser? Au, for helvede! Giv mig den der! Nej! Jo! Laver du din lille